Trine Bramsen er ligestillingsordfører, og hun fyrede den her af for et par dage siden. Sidste år blev der anmeldt 2.360 voldtægter. Der blev dræbt 12 kvinder til partnerdrab. Altså 2.360 anmeldelser for voldtægter sidste år og 12 partnerdrabte kvinder. Men er tallene faktisk rigtige? Line er benhård på det område, og hun fortæller på Twitter, at sidste år blev der partnerdrabt 9 kvinder, og at det for øvrigt var et rekordhøjt år. Så Trine, det var forkert. Jeg kiggede lidt på anmeldelser for voldtægter, og et sted i Danmarks statistik viser den 1780, det giver de her fire sammenlagt, anmeldelser for voldtægt. Et andet sted siger 1925 anmeldelser for voldtægt. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor der er en forskel, men der er langt op til de 2360, som Trine siger. Hvor kommer hendes tal så fra? Jeg spurgte hende på Twitter, og hun svarede faktisk, og respekt for det. Hun bruger tal fra det kriminalpræventive råd, hvor der står, at i 2021 blev der anmeldt 2360 voldtægter eller voldtægtsforsøg. Altså, både året er forkert, og så blander Trine også voldtægter og voldtægtsforsøg sammen i en pærevælling. Så Trine, det var også forkert. Du sidder som ligestillingsordfører i Folketinget og udtaler dig over for andre ligestillingsordfører. Det her emne er så kritisk alvorligt, at vi skal sørge for at bruge de rigtige tal. Også dig. True story.